Og så er vi klar til at få sat gang i opgøret. Sofie Hornemann starter det op for de blågule. Første mulighed for at være fartone på dødbold her for HB Køge. Hjørnespark, der bliver svedet glimrende ind over. Det er en stor chance, og den sniger sig lige akkurat forbi den bæreste stolpe. Jeg tror faktisk ikke, der lå at komme en hårdtot på, men Cecilie Fløs hovedstød meget, meget tæt på at bringe hjemmeholdet foran med 1-0 her tidligt i opgøret. Ingen tvivl om, at en førsteplads, man kan tage med ind i de afgørende kampe. Det vil betyde alt til Cecilie Flø på jagt. Hun er hurtigere. Cecilie Flø med venstre benet forsøger at lægge den tilbage her. Cornelia Kramer med en afslutning. Vigtig redning af Anne-Katrin Dilfer. En fodparade, der holder HB Køge fra fadet. Tag sejren i Brøndby, og det skal de jo passe på med, hvis de ikke vil gøre det samme. Det her, det er altså en kæmpe mulighed til Cornelia Kramer. Okay. Spiller Emma Reagan. Tjeng forlænger den fint her. Lissa Walker med en kæmpe mulighed, og den sender hun forbi mål. Dilfer var prisgivet. Hun stod plantet derinde. Den er afslutningen, og han savnede noget mere præcision, ellers en glimrende aflevering fra Mila Jans. Ja, de bliver fanget, Brøndby her. Julie Tavlo, der skubber med op, og så også giver et rum til Lisa Walker, som hun helt perfekt løber ind i. Hurtigt sat i gang det her indkast. Mulighed for en indlæg. Forsøger at tage turen ned langs baglinjen af Lisa Walker. Får den dirigeret videre herover. Cornelia Kramer forsøger første gang, at kunne hun med fordel have taget bolden til sig, men selvfølgelig også ivrig efter at få en afslutning på HB Køges topscore. Ej, det er altså en fantastisk tur, hun tager sig her. Agnete Markussen får lov at komme så langt ind i feltet. Og igen en af de her kæmpe chancer til HB Køge, som de selvfølgelig skal score på. God luft under Tavlo, der er lige ved at komme op til en afslutning. Og så vil de have straffespark, og det er der også til Brøndby IF. Det er Louise Winther, der fremprovokerer det. Så er det Louise Winther, der kommer ind og får prikket bolden lige for næsen af Bane Markussen, der begår straffespark. Nanna Christiansen får at give Brøndby 1-0 føringen. Og det gør hun med et suverænt straffespark. Blågul jubel på Capelli Sportstadion. Og for en stund, så er Brøndby IF nyt tophold igen side i kvindeligaen. Så Bane Markussen tager over, har altså en helt fri Alissa Walker liggende bagerst. Får den her Alissa Walker, kunne også komme til en afslutning. Det kan hun godt, men det bliver en halvfæsende en af slagsen. Lige pludselig kommer der altså en mulighed. Bolden shooter ikke af i kunstgræsset. Brøndby, det kan blive deres mulighed for at øge føringen. Hjørne sparket til det forreste område. Bliver ikke forlænget. Der er heller ikke nogen, der får den sparket væk. Brobel med en stor chance der. Kæmpe klubspil, og så bliver den banket op i nettaget. Brøndby IF på 2-0 mod HB Køge i den her vanvittigt vigtige topkamp. Og der er blågul klynge nede på kunstgræsset. Det er altså stærkt hamret ind. Jeg tror endda, det er venstrebenet, der bare får et ordentligt fur. God bold fra Brobel, der lige misser den. Ja, de skal op og finde to scoringer, hvis ikke de skal lede deres første nederlag nogensinde på hjemmebane igen. Så kvindeligaen her, kæmpe chance til Cecilie Flø, der grammer sig over en misbrugt chance for hurtigt svar tilbage på Brøndbys 2-0-føring. Ja, det er lige præcis også det, de skal, HB Køge, hvis de skal tilbage i det her opgør, men for er det bare nogle kæmpe chancer, de misbruger, og så ikke sætte noget på spil. Ja, Cornelia Kramer på tværs, Cecilie Flø, der lige akkurat kommer for sent. Tavle, hun er bare gammel og har, har lidt krampe. Ethan Collins, den her smutter mellem benene på Julia Tavlo, kan give en løs mulighed til Cecilie Flø. Hun er bumstærk, får den også på tværs. En kæmpe chance for en reducering, og så en vigtig redning derinde på stregen. Her mulighed for Alissa Walker til at pynte på det hele, og hun sparker en kæmpe forbier. Meget symptomatisk for HB Køges aften. Så brænder de store chancer, griber ikke mulighederne, når de opstår.